Vi har en sinusrelation, og vi har en trekant herovre, og så har vi lavet en højde, som ligger vinkelret på B, og så har vi fået 2 trekanter. Og for at finde, så har vi en form, der hedder sinus til A, og det er lige med højden divideret med C, også kaldet hypotenusen, og det er det samme som højden er lige med C gange sinus til vinkel A. Og så har vi den højre trekant, og der skal vi sige sinus til vinkel C er lige med H divideret med A, og det er det samme som at sige sinus til vinkel C er lige med C gange sinus til A divideret med A, fordi vi har regnet ud heroppe, at H er det samme som det her, så derfor vil vi skrive det i stedet for H. Ja, for at få C over på den anden side, så skal vi dividere på begge sider, det vil sige, at det kommer til at hedde sinus til C dele med C er lige med sinus til A dele med A. Det vil sige, at sinus til C dele med A er det samme som sinus til A dele med A. Så har vi cosinusrelationen, og igen har vi lavet en trekant, hvor vi igen har lavet en højde vinkelret på B. Og formlen hedder C i anden er lige med x i anden plus h i anden, og det er det samme som h i anden lige med c i anden minus x i anden. Og så har vi vores trekant nummer 2, hvor vi så siger a i anden er lige med b minus x i anden i parentes plus h i anden. Og det er så det samme som at sige a i anden er lige med b minus x i anden i parentes plus c i anden minus x i anden. Og det er fordi vi har erstattet h'et med det her, fordi at h i anden er det samme som det der. Ja, så har vi den her parentes i sætningen, som vi gerne vil have fundet ud af. Så derfor regner vi den ud, så vi siger b minus x parentes, b minus x parentes, hvilket gør, at vi ganger b med b, som giver b i anden, så ganger vi x, eller b med x, som giver minus bx, fordi det er plus og minus. Så ganger vi x med b, som giver minus bx igen, fordi det er minus og plus. Så siger vi x gange x, som giver plus x i anden, fordi det er minus og minus. Og derved giver det b i anden minus 2bx plus x i anden, fordi vi regner den her ud. Så sætter vi den ind igen i selve vores sætning, så vi kommer til at lyde a i anden lige b i anden plus x i anden minus 2 b gange x plus c i anden minus x i anden. Så man så må sige a i anden lige med b i anden plus c i anden minus 2 gange b gange c gange cosinus til a. Der har vi bare gjort, at vi har fjernet x i anden og x i anden, fordi de går op i hinanden, så den er unødvendig at have. Og der har vi sat cosinus til a ind for at regne vinklen ud.